Jeg har set mange af de unge drenge, de har begyndt at bruge med neglelak. Det gjorde man ikke, da jeg var dreng. Det gjorde man ikke. Jeg prøver at have en blå negl engang, da jeg var smed. Men jeg synes, det er lidt, de leger lidt med deres seksualitet. Så nu vil jeg også prøve. Så jeg har været ude at købe en cykelkurv i flet. Ja, så modig er jeg. Jamen Lange, hvorfor har du så ikke cykelhjelm på? Ja, det er fordi jeg holder stille. Ellers har jeg også haft en kæmpe stor cykelhjelm på. Men det tror jeg, min seksualitet kan bære det her. Så kan jeg tage mit lurpakke smøg hjem. Uden at røre ind i julet.